Paragraferne er en ny udsendelse, til vi Ishøj tager hul på nu her i efteråret. Og vi sender udsendelsen hver den første mandag i måneden. Og bag ved titlen Paragraferne, ja, vi kan måske nok gætte lidt, hvad det egentlig handler om. Men Holger, det kan du jo uddybe lidt mere. Det vil jeg gerne prøve i hvert fald. Ved paragraferne, der gemmer der sig en udsendelse, hvor vi forsøger at besvare spørgsmål, som borgerne i Ishøj kan komme ind med. Og de spørgsmål, som det handler om, det kan være alle mulige mærkelige ting, som man falder over, så vil vi forsøge at finde et svar på dem, men ikke på en personsag, som verserer, eller en personsag, som rejses. Det vil udstå som et generelt besvarelse af det problem, som er. Ja, det vi beskæftiger os med, det er simpelthen de sager, som folk ikke tænker over i dagligdagen, som gemmer sig bag vores lovgivning. Ja. Altså, det kan være forsikring, det kan være arvspørgsmål, bistandsspørgsmål. Og det kan være forvaltningsområder, som man, hvis man har en sag kørende, hvad der så ligger gemt ved, hvordan kan man rejse en sag, hvor sidder ombudsmanden, og hvordan er bistandsloven skruet sammen. Og se, ud over at vi selv tager emner op, ja, så kan borgerne skrive til os med spørgsmål, som problemstillinger, som de tumler med, og det vil du så, som en juridisk baggrund, tage fat på og kigge på. Nu vil jeg sætte mig ned i de mørke vinteraftener og kigge på det. Og dem, der skulle have lyst til det, de kan skrive til TV Ishøj, Ishøj Bygade 95 26 35 Ishøj.